Hej, så blev det torsdag, og jeg tænkte, vi kunne lige være ude ved hønsene lidt her. Drejer jeg lige lidt forsigtigt. Godmorgen, godmorgen. Ja, godmorgen, godmorgen. Er der ikke nogen melon? Hvad er det for noget?
Hvad siger I? Er I færdige med mandagerne og majsen? Jeg ved ikke, hvad dato det er i dag. Er det den 20. eller sådan noget, tror jeg? Jeg skriver det i hvert fald, men det var lidt hønse TV. Vi bor så tæt på Elias Hamlet, at jeg går forbi hver dag, når det er, at jeg går tur. Og det er sådan lidt, man ved godt, at der er ferie, og men det dernede svaret ligger på, hvordan det skal gå med fruen. Men de laver også tiden lidt gå, for at se, om den går i sig selv igen. Men lige dernede ligger det. Nej, peanut. Det kan man lige så godt. Hvorfor lader det ligge? Kom, Peanut, ind på plads. Men der er faktisk mest pant at finde om vinteren. Men måske er det bare fordi, at om sommeren er vi flere om at samle det. Ja, jeg har godt set cheferen er derovre. Ja, kom du bare. Jeg har styr på det. Kom så. Godt nok blæst op nu. Jeg synes også, det bliver noget mørkt. Hold da, se lige hvordan her lever lyser op bag de mørke skyer. Eller foran de mørke skyer. Det er da helt vildt. Vi nåede lige præcis hjem. Og så begyndte det at regne. Det er jo godt nok vildt, at det lykkedes Peanut og mig at komme hjem på gåturen, uden at blive sjaskammerne våde. Det var vist ret meget held i dag. Ja. Jeg valgte i går ikke at strikke videre på min, flowhjørning, men i stedet så fik jeg delt op til ærmer på min skoldmøti eller mig, og gik mig ned snor. Kan vi tage den anden side? Jeg har den på en pin 60, så den er sådan lidt krymplet sammen. Jeg nåede der et lille stykke ned under ærmeopslåningen, eller hvad det hedder. Så lidt fik jeg strikket går aftes. Jeg synes, det er fedt, når det er, at det bliver så vildt, som det gør. Det udtryk kan jeg rigtig godt lide. Men snore, ikke?
så det betød jo så også, at jeg ikke fik strikket videre på min slowhjørning. Så den ser stadigvæk sådan her ud. Men det tænkte jeg faktisk, at jeg ville gøre her, mens at vi sad og snakkede lidt sammen. Jeg rykker lige frem. Jeg ved godt, det er meget irriterende, at jeg sidder uroligt. Men... Jeg skal lige have min bog, så jeg ved, hvor mange omgange jeg laver, så jeg kan sætte en streg i bogen. Jeg har fået en, eller rettere sagt, vi har fået en hilsen fra Charlotte, så den vil jeg lige sætte ind her. Hej Marianne. Jeg vil gerne smide et lod i puljen til din konkurrence. Jeg synes, det kunne være fedt at vinde en af dine smukke tasker. Så du får lige et lille klip fra mig. Egentlig så vil jeg vise dig min sidste nye bluse. Den, jeg har strikket efter diagram. Du spurgte du faktisk efter den dag, du sad og strikkede, om man kan lige strikke efter diagram. Jeg elsker at strikke efter diagrammer. Og jeg har lavet denne her. Jeg synes simpelthen, at det er noget af det smukkeste, jeg nogensinde har lavet. Og den er lavet efter diagram på bærestykket, og så er det glat strik. Og så en lille smule diagram ned i ribben. Og den er strikket i det her lækre minkgarn fra Anitta's World. Men nok om det. Tak for din podcast. Jeg synes, det er hyggeligt at se med. Og jeg synes, det er hyggeligt, når vi er nede både ved hønsene og kigger rundt i haven. Hej! Og du er også meget velkommen til at sende en lille video. Det er rigtig hyggeligt, synes jeg. Og det behøver jo ikke at være noget fancy-pansy. Det skal bare helst være under et minut. Altså, fordi så kan du sende det til mig på Messenger. Jeg mener kun, at den tillader, at man selv sender videoer af et minut længde. Og det er jo bare med din telefon, og du behøver ikke at vise dit ansigt. Du kan også bare, hvad hedder det, filme en lille video om, hvor du er henne, hvad du sidder og strikker med, eller et eller andet. Jeg synes bare, det er hyggeligt, at vi ligesom er mere end bare mig, der sidder her og snakker og laver underholdning, eller hvad man skal kalde, laver hygge. Og også lige en anden ting, jeg skal huske at sige, det er, at det er ikke nok, at du på Instagram lægger et billede med hashtagget Marius Hygge eller YouTube Marius Hygge. Du skal sende mig et billede på Marius Hygge Messenger, som jeg kan sætte ind. Det er den måde, man er med i konkurrencen på. De andre hashtagene, det er mere for os, at vi kan dele vores erfaringer med andre, at folk kan se, når der er den her slowhjørning i de farver og så videre, så videre. Så hvis du vil være med i giveawayen, så skal du sende et billede på Marius Hygge inde på Messenger. Og meget gerne en lille video også. Det er altså hyggeligt, synes jeg. Og det håber jeg også, at du synes. Jeg ved ikke hvorfor, når jeg ligger sådan noget her fremme, så får jeg altid viklet det ind i til Nørre Vemmelse og ubehag. Godt nok mystisk. Jeg ved ikke, hvad jeg får lavet her. Og der kan jeg da se, at jeg har da virkelig fået lavet klud og mudder. Kan man se mit hår lidt for meget? Det bliver lidt ned. Sådan der. Er det bedre? Jeg har sådan et tre ben. Den står på min telefon. Det er da også snået fuldstændig til ukendelighed, det her. Hvor er mine briller? Her. Og tak for alle kommentarerne i går vedrørende jeres, hvad I er uddannet som, og hvad I arbejder med nu. Der er jo faktisk en del, der er endt et helt andet sted, end man startede. Og det er også det, jeg altid har sagt til mine unger. Man kan jo tage den uddannelse fra det, der interesserer en, når det interesserer en. Og så er det jo ikke sikkert, at man skal hænge på det resten af tiden. For eksempel sønnen min, han har uddannet sig som IT-supporter. Men han fandt så nok lidt ud af, at han faktisk slet ikke synes, at det var lige ham at skulle sidde og supporte folk, der ikke kunne finde ud af det IT. Så han arbejder for fruen i dag og gør rent. Og det lader han vist til at være udmærket tilfreds med. Og datteren er lige blevet uddannet social- og sundhedsassistent. Så
er glad for det. Så det er jo bare rigtig dejligt. Det er sgu vigtigt, at man laver noget, som der gør en glad, når man står op, og hvor man ikke tænker, når man går i seng dagen efter, nej, hvad skal jeg? Jeg skal op igen i morgen, jeg gider ikke. Det er vigtigt, at man kan lide sin hverdag. Det er ikke kun af weekenderne, man ser frem til og ferier. Det synes jeg i hvert fald er vigtigt. Og der er jo trods alt en hel del flere hverdage, end der er weekender og ferier. Sådan hvis man i hvert fald er inden for normal standard økonomi. Jeg sagde til fruen i går aftes, at hvis vi vandt i lotto, de der sådan en pæn stor chat penge, så ville jeg ikke blive boende her, selvom at jeg elsker mit hus, elsker min have. Så ville jeg gerne ud og bo et sted, hvor der er lidt længere til naboerne. Hvor der bare vil være fred og ro. Får vi så lige tømt vores dagrenovation. Og Pina kører ingen gang af dem. Det må betyde, at det er nogle af dem, han kender. Da han var mindre, så passede det tit med, at når vi gik tur, så var det der, hvor vi mødte skraldemændene. Det hedder det ikke i dag, vel? Det hedder renovationsmedarbejder, tror jeg. Men i vores verden, skraldemændene. Og så var det altid, de var jo søde, og de synes jo, han var sød, og han var en lille valp og sådan noget, så han skulle altid nusses og have godbidder af dem. Så vores faste skraldemænd, dem er han altid glad for, og når vi møder dem ude på vejene, så skal han altid lige hen og hilse og blive nusset lidt. Det er meget hyggeligt. Det er det samme, vi har også det samme pakkepost fra PostNord, bud der kører herude. Han hedder Ali, og han er jo også kendt Peanut lige siden han var valp, og det er bare, når Nikolaj, når Peanut ser en postbil, når vi er ude og går tur, så er det også bare, og så håber han på, at det er Ali, og det er det jo som regel. Og så, hvis det lige passer med, at Ali skal ud og aflevere en pakke, så skal han jo også lige nusses lidt af ham. Og når Ali kommer her med pakker, så er det jo også bare hyggeligt. Ali kan også godt lide æg for damerne, så det får han også en gang imellem, når de har produceret mange, og Lene og familie har fået og det hele. Så får han også en bakke æg. Nu her, hvor vi skal til fodterapeut senere i eftermiddag, der plejer hun også at få æg, hvis jeg har nogen. Og vores kiropraktor plejer også at få æg, hvis vi har nogen. Fordi når jeg hverken bager eller spiser æg mere, så er det ikke mange æg, der bliver spist her. Men jeg fik jo heller ikke damerne kun for æggenes skyld. Jeg fik dem jo også for hyggens skyld og for deres evner til at bare være beroligende. Og jeg er helt sikker på, at de har hjulpet mig til, at jeg har det bedre med min stress i dag, end hvad jeg ville have haft, hvis ikke jeg havde dem, tror jeg. Jeg har brugt rigtig mange timer nede ved damerne. Jeg synes, at det er nemt at strikke benene på slåhjørningen, når det er, at jeg bruger alle de trivepindene. Det synes jeg ikke er noget problem. Jeg kan ikke huske, hvem det var, der skrev, at hun synes, hun havde problemer med benene. Jeg synes, de er okay. Første ben, det drillede lidt, fordi jeg ikke havde fået sat dem over på den store strikkepind. Så der lavede jeg faktisk med strikket med det der magic loop. Og det kan jeg altså ikke lide. Det er virkelig bare ikke. Jeg synes slet ikke, at det ligger godt i hænderne på nogen måde. Det
Det kan være, det er fordi, at min wire ikke er bløde nok, eller et eller andet. Men jeg synes bare, man sidder og hiver og hiver og hiver og vender og drejer hele tiden. På sådan en... Jeg er bange for at komme til at hive en forkert pind, så jeg får hævet skidtet af, eller sådan noget. Men det kan godt være, at det bare er min teknik, der ikke er god nok. Fordi det ikke er noget, jeg har lært. Kommer vi til dagens spørgsmål? Strikker du Magic Loop med Magic Loop, eller hvad? Jeg er også blevet spurgt, hvornår jeg lærte at strikke. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Det gjorde jeg rigtig, rigtig tidligt, ligesom jeg også lærte at hækle rigtig tidligt. Jeg har jo lidt ældre forældre. Og har to store søskende. Og der er 14 år mellem min bror og jeg, og 9 år mellem min søster og jeg. Og... Så vidt jeg altid er blevet oplyst om, så var jeg bestemt ikke planlagt og skulle ikke have været der. Så jeg tror, og jeg blev så født, før aborten blev sat fri. Og jeg var sgu nok ikke. Der var ikke lige helt den plads til mig, der skulle være der, tror jeg. Det havde nok været bedre at være midterbarnet. Men i hvert fald, så har min mor altid lavet håndarbejde. Og det var nok bare nemmest at få mig til at lade være med at drøne rundt og lege og have krudt i røven, som jeg altid har haft, ved at lære mig at lave håndarbejde. Jeg har altid godt kunne lide at løbe stærkt og cykle stærkt og klatre højest og synge og danse og dimse og ja. Og det var der nok nogle i familien, der fandt meget irriterende. Så. Men jeg fandt heldigvis glæden ved garnet, og den er jo holdt ved, må man sige. Jeg var meget glad for Barbie-dukker, da jeg var barn. Og hæklede rigtig meget tøj til dem. Og tæpper og dyner og sofaer. Og ja. Jeg kan huske, at jeg kunne bedst lide at hækle, fordi at det synes jeg, at det var det nemmeste. For jeg havde, når jeg tabte masker. Og jeg synes, det var noget, det blev ikke pænt. Det var noget gøjemøj. Jeg synes jeg er stadigvæk lidt... skræk for at tabe masker. Men jeg er blevet meget bedre til at samle dem op, når jeg så tager dem. Så jeg er ikke så afskrækket lige på det mere. Og jeg havde jo så også den idé, at jeg synes, at det var vigtigt, at mine børn lærte at hækle og strikke. Så det lærte jeg dem også i en tidlig alder. Ja, både drengen og pigen. Jeg tror så ikke, at Nikolaj i dag kan huske en dyt af det. Men, og har heller ikke lige interessen. Det er helt klart computer, der har hans interesse og biler. Men datteren har hæklet en hel del. Og er nu også jo begyndt at strikke. Og det synes jeg var bare rigtig hyggeligt. Og datteren, hun lærte faktisk at hækle efter opskrifter. Og engelske opskrifter. Det fatter jeg her i dag, men det kan hun finde ud af. Men når hun så har spurgt om et eller andet, jeg så har sagt det til hende på dansk, så har det bare været sådan noget, mor, det forstår jeg ikke. Og det er også okay. Vi kan jo heldigvis forskellige ting.
Det går da faktisk rimelig hurtigt at strikke sådan et ben. Så endelig, husk, hvis du er kommet i gang med at strikke din slowhjørning. Også hvis du har en slowhjørning, du har strikket på et tidligere tidspunkt. Det behøver sikkert være nu, så vis den. Send et billede til mig på Messenger, og så er du med i giveawayen. Det er ikke at snyde. Du kan jo også bare slå op til en til. Tænker, man kan da altid have en slowhjørning i gavekassen. Hvis ikke man selv kender nogen mindre børn, så kan det være, at man kender nogen, der vil blive glade for at få fat i sådan en. Selvom det her ikke er et strikker og hækler, ja det gør jeg afsnit, så kan vi da godt lige slå et slag for, at der stadigvæk er en giveaway kørende derinde. Jeg kan lige strikke hen her, så jeg lige har lavet en omgang igen, og så kan jeg lige vise, hvad det er, det handler om. Man kan ikke se, at jeg sidder og strikker. Man kan ikke se det, jeg strikker på, men jeg tror også, man vil blive syg, hvis man skulle sidde og se mig. Og hvis jeg rykker det længere væk, så bliver lyden lidt for dårlig. Det er denne her. Denne her taske har jeg en giveaway kørende med. Og der skulle man gøre nogle ting. Det kan du se inden, jeg mener, det er afsnit nummer 59. Og der også er en lille punkt med, og en... Hvad hedder det? Sådan en lille markør, ikke? Og jeg var jo til pop-up shop hos Unik Garn. Og jeg købte det her til en af jer. Det hedder Harlekin. Og jeg synes bare, det var sommerligt og friskt. Og jeg tænkte, at jeg havde garn, eller ikke garn. Og jeg havde stof, som der passede ret godt til det. Og så er der jo lige til et sjal eller et par strømper, alt efter hvad man har lyst til. Og i tasken, det er en af de der lidt mindre, jeg laver en bitte en. Der er lommer i den der ene side, hvor der lige kan stå nogle hækkelnåle eller en saks eller whatever, målebånd. Så gå ind og kig, hvad du skal gøre. Og selvfølgelig, når man ser med her og deltager i giveaways, så ville jeg jo synes, at det var rigtig fint, hvis du ville følge kanalen, altså abonnere på den. Der er ingen grund til at sætte klokken på, hvis du ikke gider det. Den skal nok komme i dit feed, når det er, at jeg ligger nyt op, hvis det er det. Men at give et like, det vil jeg også blive rigtig glad for. Men ja. Jeg har ikke nogen mulighed for at tjekke op på, om du gør det, men... Ja. Så hvis du gerne vil være med til at finde ud af, om det her kan blive din, så gå ind og se, hvad du skal gøre. Hvis jeg stadigvæk har billedet på min telefon, kan jeg også sætte det ind her et eller andet sted. Sådan der. Hvor er nålen? Den satte jeg jo i. Når jeg sætter den her nogle gange, så skal jeg lige passe på, at jeg hiver i den rigtige, når der er jeg så tager fat i det igen. Jeg spurgte også ind, jeg har jo også siden inde på Facebook. Jeg ved godt, der er mange, der ikke er på Facebook. Men der har jeg jo også en side, der hedder Marius Hygge. Hvor jeg laver en lille daglig opdatering. Og hvor der er flere, der er rigtig søde at skrive hver dag. Og lægge billeder op af diverse ting og sager af deres hverdag. Det er bare, jeg synes det er rigtig hyggeligt. Også som, når man som mig er alene det meste af dagen. Så er det rart at lige kan gå ind og se, om der er nogen, der har skrevet, og lige svare derinde. Det gør, at jeg føler mig bare en lille smule mindre alene. Og jeg ved godt, at jeg snakker jo med fruen hver dag flere gange om dagen i telefonen, men
nu her, hvor det er, hun har så ondt, så har hun ikke helt så meget ork til andet, end at bare gå og passe sit arbejde og høre lydbøger. Og det forstår jeg fuldstændig. Og selvfølgelig taler vi stadig sammen, det er slet ikke det. Men så er det bare rart for mig at føle, at der er en lille smule netværk omkring mig på den måde. Og det kan da godt være, at det er sølle, men sådan har jeg det altså. Jeg gør også mit bedste for at svare på alle beskeder, der kommer herinde på YouTube. Jeg synes, det er hyggeligt med beskeder, og jeg kan godt lide at svare. Men nogle gange så får jeg dem simpelthen ikke, så kan jeg lige pludselig finde dem inde i YouTube Studio. Kan jeg se, at der ligger nogle beskeder, som jeg ikke har svaret på. Og det er altså ikke uvilje, men det er ikke alle beskeder, der kommer frem. Og jeg ved simpelthen ikke, hvorfor at YouTube gør det. Jeg synes ellers, at jeg havde fået klikket på alt, så den skulle vise alle beskeder. Så jeg forstår det ikke helt. Så hvis ikke jeg har svaret dig, så er det altså ikke uvilje på nogen måde. Det er simpelthen bare, at jeg ikke er blevet vist, at den er kommet. Og jeg ved ikke, hvorfor. Jeg troede virkelig, at jeg havde fået klikket alt til, og det synes jeg også, det ser ud til, at jeg har. Jeg har både kigget, når jeg går på YouTube på PC'en, og når jeg går på YouTube på MacBook'en og på telefonen. Og lige pludselig, så er der bare beskeder, jeg kan se, der måske er kommet for 2 dage siden, som jeg ikke, hvor der så står, at jeg ikke har svaret, og jeg tænker, okay, jeg har ikke vidst, den har været der. Om lidt, så er det tid til, at jeg skal have skyllet mit hår ud. Hår ud. Jeg skal nok nøjes med bare at skylle farven ud, tror jeg. Og så er min plan, at jeg vil ind og sidde og hygge lidt inde ved symaskinen. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Jeg er i taskehumør. Jeg kan ikke bare sidde og sy derudaf, jeg går lidt til og fra, at jeg skærer stof til tasker, til de næste tasker, der går ind og syrer, og så går jeg ud og skærer lidt igen. Så også fordi, at jeg skal helst ikke sy i det samme stof hele tiden, fordi så synes jeg, det bliver for kedeligt. Jeg skal helst varierer det lidt. Og i dag tror jeg, at jeg vil sy i noget af det der lidt blålige Liberty stof og noget blåt. Det er min at lave sådan en faktisk med ind til den der, tænker jeg. Og jeg skal også have syet, jeg tror, at der er blevet skåret stof til en af de store med lidt beige-agtigt med alle de der blomster på. Det har jeg også lyst til at sy, så jeg skal lige finde ud af, fordi jeg kan sikkert ikke nå at sy 2 tasker i dag, når det er, at jeg skal til foddame. Med mindre, at jeg kan få syet lidt, når jeg kommer tilbage også. Men hvis det er godt vejr, så kan jeg jo ikke sidde inde på syværelset, så bliver det for varmt. Nu må jeg se. Jeg vil i hvert fald bare ind og sidde og hygge. Sæt noget godt musik på og hygge. Jeg tror, jeg har brug for noget Sam Smith i dag. Jeg tror, det skal være hans Gloria CD. Det er den, hvor han også synger sammen med Ed Sheeran. Jeg tror, den hedder We Love Who We Love. Kan det passe?
Og jeg fik også set den der dokumentaren på Netflix med... jeg skal lige hente min saks. Med Wham. Jeg var Wham-fan. Så det var lidt sjovt at se det. Og jeg kan slet ikke huske, at Wham faktisk kun spændt over så kort tid, som de egentlig gjorde. Det var sådan lidt blæst forbi hovedet på mig. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Men jeg synes, det var en helt fin dokumentar. Og hyggeligt. Men dengang, der hørte jeg jo også Depeche Mode og... Hvad var det mere? De hed jo Prince. Jeg har været rimelig stor Prince-fan også. Og hvad hedder de mere? Dem der... Gold. Spandau Ballet, var det ikke det, de hed? Gud, jeg også synes, jeg også lavede noget godt musik dengang. Og Madonna selvfølgelig. Og Duran Duran. Pet Shop Boys. Jeg var sådan nok mere en poptøs dengang. Og Brass. Og så var der sådan de lidt mere... hvad kan vi kalde dem? Underdogs. Beastie Boys. Og Mister. Human League. Og Erasure. Sådan nogle, også lidt Simple Minds og YouTube, men ikke så meget. Det sagde mig ikke rigtig noget. Og Brunsky Beat. Frankie Goes to Hollywood. Ej, okay, husk. Milli Vanilli. Jeg kan ikke huske lige nu, hvad det var, de spillede. Og ja, så lidt senere. Eros Ramazzotti. Jeg kan ikke lide den stil, han har slået over i. Den er blevet lidt for rocket på en forkert måde. Froen og jeg, vi var til koncert i Forum med ham. Og der havde vi nok sprunget lidt for mange CD'er over. Så det var ikke lige noget for os. Vi udvandrede faktisk fra koncerten. Vi kunne simpelthen ikke holde ud og høre på det. Og hans calzone. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men den kunne vi, han havde spillet lidt ind i den, så sad vi og kiggede på den anden. Er det ikke den, vi rigtig godt kunne lide? Men han ødelagde den fuldstændig. Og et eller andet total guitar, bass solo, hvor man bare tænkte, oh my god. Så ja, vi er udvandret fra koncerten. Kan du lide at gå til koncerter? Har du en koncert, der bare har været den bedste, du har været til? Og er der en koncert, du godt kunne tænke dig? En kunstner eller en koncert, du godt kunne tænke dig at komme til? Altså, jeg har jo ønsket mig at komme til Depeche Mode-koncert i rigtig mange år, men de har det jo mere altid at spille i parken, og jeg skal ikke ind i parken. Det er simpelthen for stort, og jeg kan ikke... det kan jeg ikke. Og nu... Som sagt, så ved I jo, at de spiller den 10. februar i Royal Arena, og det glæder jeg mig helt vildt til.
Jeg kunne også godt tænke mig at komme til en Pink-koncert engang. Jeg synes, hun har en fantastisk stemme. Men hvis hun kom til Danmark, så ville det nok også være i Parken eller Boksen og sådan noget. Og det skal jeg ikke. Jeg har en gang købt billetter til en koncert, hvor det var, at jeg skulle over til Jylland for at høre det. Og det var country-sangeren Alan Jackson. Han skulle spille i Boksen. Er det Herning, det ligger? Og havde booket hotelværelser det hele. Og havde fundet ud af noget, at der skulle være noget samkørsel med en masse andre linedansere i bus. Og så aflyste han. Det var lidt skidt. Men det er den eneste gang, jeg har... Eller ikke den eneste gang, jeg har rejst for at tage til koncert, fordi at fruen og jeg, vi har jo været i Berlin et par gange. For at ikke kun for at være til koncert, men også for at gå til koncert, hvor jeg har planlagt vores tur til Berlin ud fra, at der var noget musik, vi gerne ville høre. Så der har vi hørt Pet Shop Boys en gang i Mercedes-Benz Arenaen, og vi har hørt Nickelback i Mercedes-Benz Arenaen. Og vi har hørt Andrea Bocelli. Hvad hed det? Det var ude i en skov. Sådan var det hele, det var bygget op sådan. Og man sad sådan op ad bakken, og så var scenen nede i bunden der. Hed det Vagnballe? Ej, det hed det ikke. Hvad pokker hed det? Nå, men der hørte vi Andrea Bocelli. Det var rigtig godt. Vi har også været inde og høre Andrea Bocelli i Royal Arena. Det var også rigtig godt. Og så har vi hørt André Rieu to gange i Royal Arena. Vi sprang i år over. Jeg kunne godt tænke mig at høre ham igen, men så skulle det være, hvor man tog ned til Maastricht dernede, hvor det er, han kommer fra, hvor det er, at hele byen bliver lukket af, og de holder det der. Det kunne jeg godt tænke mig at opleve. Er det Kanal 4, der nogle gange sender det, når det er, at han gør det? Det må være en helt vild oplevelse. Det gad jeg godt at prøve. Men det kræver lige, at fruen kan holde noget fri. Og vi kan få passet hønsene. Og peanut. Og arbejdet. Så. Fik jeg strikket et ben mere. Skal jeg bare lige have syet sammen. Og det må være slut for i dag. Jeg vil sige tak, fordi du så med. Det var hyggeligt. Og send mig nogle billeder inde på Majas Hygge Messenger. Og også gerne en video. Jeg synes, det kunne være hyggeligt. Jeg håber, vi ses igen i morgen. Hej hej. Jeg er lidt blommer i blommetræet. Men ikke mange. Er spørgsmålet bare, om der er dyr i? Den ser faktisk okay ud. Og det vil jeg gerne nå. Oj. Den der oppe. Den ser også okay ud.
Nu ser okay. Er der flere? Hvilke der er færdige? Jamen hvis bare dem, der så er der, ikke er dyr i, så er det jo fint. Det hjælper det at sprøjte med hvidløgsnask. Jeg er glad for, at jeg ikke bare stod den her i munden, for der er faktisk en larve i.